En hverdag for mig, eller den måde, min undervisning foregår på, er typisk bestående af forelæsninger og holdundervisninger, og så selvstudie. Jeg havde forventet meget, da jeg kom fra gymnasiet, at jeg skulle møde frem en eller to dage om ugen, og ellers så bestod resten af selvstudie, hvor jeg skulle læse og muligvis diskutere med mine medstuderende. Men jeg oplever i højere grad, at den der diskussion, den bliver faciliteret ved holdundervisning. Det vil sige, at vi møder frem til, hvad der måske lidt svarer til en gymnasieklasse på et hold af cirka 20. Og så sidder vi og diskuterer nogle opgaver, som underviserne og de her professorer har givet os. Så bliver det lidt bestemt, hvad det er, vi skal sidde og dygtiggøre os på, i stedet for, at vi har indflydelse på det, som jeg måske lidt havde forventet. Men dermed ikke sagt, at vi ikke har muligheden for at mødes i læsegruppen ud over de her holdundervisninger.